Jeg hedder Lise Nygaard Andersen, bor i Vojens. Det er mit 7. år i år. Jeg tror kun vingården har eksisteret i 8 eller 9 år, men jeg har været med lige fra start, hvor der var frivillige plukker på. Jamen, jeg kommer her for at plukke druer på gården herovre. Jeg kan godt lide at være herovre. Jeg synes, for det første synes jeg, det er den skønneste plet på øen herovre, og der er sådan en vis andægtighed her, når høsten starter. Du kan tydeligt mærke på vinbunden herovre, at det er årets højdepunkt for ham, og han har puslet og nuslet om druerne. Og så er vi så heldige, at vi får lov til at sidde og plukke dem og sidde og handle med hans kæreste Eje og kommer ind og dufte i vineriet, hvad der sker derinde, og får selvfølgelig også lov at få nogle flasker, når vi er færdige. Jeg elsker stemningen herovre, og den stilhed, der er her. Du hører kun fuglene og bladene, der rasler, og jeg synes, det er en lise på sjælen at sidde herovre, simpelthen. Derfor kommer jeg år efter år. Jeg bliver småfornærmet, hvis ikke de sender bud efter mig. Ja, grunden til, at jeg er her, det er simpelthen, at for det første, jeg kan hjælpe med at få høstet, fordi det kan jeg jo godt se, at det skal ske frivilligt, og det kan de jo ikke overkomme uden hjælp, og jeg kan godt lide det. Jeg elsker at være her. Jeg er selv født på landet. Jeg kender godt den der stemning og forventning, der er til høsten. Det er ligesom, at det giver mig noget at sidde herovre og være en del af det. Og jeg synes jo også lidt, jeg efterhånden ejer lidt af de druer herovre, hvis jeg skal være lidt fræk. Vi er hovedsageligt den samme flok, der kommer igen og igen. Og jeg tror, at samme årsag, som jeg lige har siddet og fortalt, at vi har alle sammen den der kærlighed til stedet, og den der andægtighed, der er herovre for druerne. Og jeg tror, det er sådan noget, der gør, at det bliver sådan et fællesskab. Altså, man bryder sig ikke så meget om, hvis man trækker en flaske op, og alle ikke siger, den smager godt. Hvis der er nogen, der sådan siger lidt forkert, så rammer det lidt. Ja, man har nok måske sådan lidt ejerforhold til det, tror jeg lidt, der.